Hej, jeg hedder Johnny. Jeg har en motorcykel. Fordi det er sejt, ikke? Det her det er min kone. Hun kommer ned fra Pakistan. Hende har jeg fundet dernede, fordi det er sejt, ikke? Der. Her bor min datter. Hun hedder Tune. Nå, det er den tid på måneden. Periodesovsen og alt det der, du ved nok. Goddag, Pigfjæs. Er Tulle hjemme? Skal jeg lige sige dig én ting, mester? For det første, så hedder det ikke pigfjæs. Vi snakker ordentligt i det her hus. Det hedder pigslægger. Og for det andet, så rører du ikke min datter. Ellers så bliver der ringen rum. Rolig nu, gamle. Henter du det lige, eller hvad? Ej, det kan du tro, jeg ikke gider. Ikke? Flyt dig nu, far! Se, så har jeg det hele. Min lille datter, Tulle Mulle. Og min kværn. Og min yderst skraldværdige kone. Som bare skal flækkes hele natten. Du må have det, pigslægger.